have matchet. Ja, Tinder, det er i hvert fald der, hvor jeg høvler alle mine grids. Og i dag, der skal vi ud og snakke lidt med folk om deres forbrug af Tinder, og eventuelt misbrug af Tinder. Hvad synes I om Tinder? Tinder? Jeg bruger det sgu ikke. Det bruger du ikke? Nej. Hvad synes du om folk, der bruger Tinder? Det er sgu lidt mærkeligt, at man ikke bare går ud på strøget og lige møder nogle damer i stedet. Ja, det er vel meget okay for dem. For dem. Fedt for dem, tror jeg. Det er meget grineren. Det er sådan, det ved jeg ikke. Jeg har det ikke selv. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, tror jeg. Hvad synes du om Tinder? Ja, fedt. Bruger du Tinder? Nej. Så du scorer slet ikke? Desværre. Du har bare lagt den på hylden og bare tænkt, nej, skid om det. Jeg har brugt 21 år på det, og der er ikke rigtig, hvad jeg skulle se nu. Nå? Jeg kommer bare, hey, du ser godt ud, og så, nej, det gør jeg. Er det ikke en smule mærkeligt? Som jeg har forstået det, så skal du bruge en app til det i 2015. Står du og swiper på Tinder? Nej, faktisk ikke. Det gør du ikke? Bruger du ikke Tinder? Nej. Hvordan scorer man så uden Tinder? Det er jo snakke med mennesker. Det fungerer fint for dig. Du har måske en kæreste. Nej, det har du ikke. Hvis du mødte mig på Tinder, ikke? Hvis du nu sad og brugte Tinder, hvilket du selvfølgelig ikke gøre. Vil du så swipe til venstre eller højre? Okay, højre det er ja, og venstre det er nej. Ja, selvfølgelig. Jeg er Tinder nu. Jeg er Tinder-appen. Wow! Guess who just got swiped? Lad mig høre om ting. I skal være helt ærlige. Hvis I så mig på Tinder, vil I så swipe ja eller nej? Ja. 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 Yes. 2, 3, 4, 5, 6. Det er en rimelig god start, vil jeg sige. Hvis I så mig på Tinder, vil I så swipe ja eller nej? Jo. Du er ikke grim, nej. Okay. Altså, du er ikke grim. Okay. Hvis I så mig på Tinder, vil I så swipe ja eller nej? Det tror jeg da. Det kunne du. Ja. Hvad siger du? Ja da, selvfølgelig. Ja. Jeg synes, du er lidt ung. Er jeg lidt ung? Ja. Hvor gammel er du? 22. 22? Ja. Jeg er 19. Det kan godt være, den er sådan... Sådan lidt. Hvad med dig? Jo, det kunne godt være. Nu har jeg en kæreste, men... Ja, det er sandt. Han ser det ikke. Du vil ikke swipe ja? Altså kun fordi, du er lidt ond. Hvis I så mig på Tinder, ville I så swipe ja eller nej? Hvor gammel er du? Jeg er 19. Ja, fordi jeg er Tinder Queen. Tinder Queen! Jeg bruger ikke Tinder. Men hvis jeg skal være helt 100% ærlig, så vil jeg sige nej. Hvad siger du? Hvor gammel er du, må man... Jeg er 19. Nej. Du vil swipe nej. Hvad siger du? Jeg har en kæreste, så... Du har en kæreste? Ja. Hvis ikke du har en kæreste? Fra Tinder. Seriøst? Ja. Helt seriøst? Det var min veninde, som fik mig til at lave en Tinder. Jeg var sådan helt... Tinder er for nederen. Så sad jeg i toget på vej hjem, og så kom han op. Så var han der bare? Yep. Så... Og han er der stadig? 7 måneder. Og I... What? Yep. Så Tinder kan... Det kan godt ske. Det er et ægte bevis på, at det godt kan ske. Så skal vi sgu da bare ud og spørge nogle flere. Nej. Ja, det kunne godt være. Where are you from? Spain. Spain. Tinder. Comprende. Tinder. Ah. If you saw me on Tinder, would you swipe yes or no? Yeah, maybe. I'll take him. You take him? Yeah. Ooh. Like brown. You like brown? Bro. Cool. Yeah, yeah, yeah. Thank you so much. Have a nice day. Yeah. Yeah. For ikke. Hvis I så mig på Tinder, vil I så swipe ja eller nej? Yes. Nej. Du får også godt ja, så. Det gør jeg. Altså, jeg vil sige nej, men jeg har en kæreste, så det har også lidt med det at gøre. Så har vi været rundt på strøget i dag og hørt folk om deres holdning til Tinder. Og fundet ud af, at man rent faktisk godt kan score uden. Skriv dit antal Tinder-matches nede i kommentarfeltet. Tak fordi I så med.